Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Forager. Jeg fortsætter bare, hvor vi kom til sidste gang. Oh, der er en slime. Space. Sådan. Okay. Og en af de her nede. De der ildfluer. Ja, tak fordi I kunne lide det første afsnit. Det gjorde, at jeg fik lyst til at spille noget mere. Og det lader også til, at der er nogen af jer, der godt kan lide at kigge med. Det lader også til, at jeg bliver forvirret med nogle andre, der har lavet videoer fra den demo, der var det her spil, før den udkom. Og spil det er ligger også på GOG, altså goodoldgames.com. Og han lavede det i forbindelse med Humble Bundle. Så Humble Bundle hjalp manden, der lavede det her spil med at udgive det. Så man kan også finde det inde på Humble Bundle. Men jeg går ud fra, at prisen er de samme alle steder. Jeg har faktisk ikke tjekket det. Men jeg kan ikke se, hvorfor det skulle være dyrere det ene sted og billigere det andet. Nå, hvad var vi i gang med? Og hvad skulle vi lave? Der er i hvert fald mere guld. Det kan være, at vi snart kan købe en ø mere og se, hvad vi får. Specielt hvis vi får... Hvis vi får 8 penge fra hver af dem. Det kunne være cool. Der er noget jern heroppe. Så jeg ved ikke, hvor meget det egner sig til at være sådan et spil, hvor jeg bare sidder og viser alt, hvad jeg laver, eller om jeg skal klippe noget af det ud. Nu må vi prøve at se, hvor grindet det bliver. Hov, level 5. Hvad er der så, vi kan? Så kan vi skills. Jeg har et skill point. Det var det der Magic Pick Brilliance. Det ved jeg ikke, hvad gør. Inscription. Foraging, industry, coinage. Ja, lad os få den. Så vi får flere penge, når vi laver penge. Nu er vi i gang med at lave penge. Så må vi se, vi får det der senere. Okay. Så giver den 3 gold ingot. Nå, det er fordi, den er bare ved at lave dem om til ingot. Og så er det noget med, at jeg kan lave dem om til... Hvor var det henne? Var det herovre, jeg kan lave de her gold ingots om til... Jeg kan ikke komme forbi. Jeg bliver nødt til at fælde nogle træer. Skal jeg fælde alle de her træer? Hernede, tror jeg nok. Her er coin. Ja. Lav 6 af dem. Okay. Og så har vi fundet en fisk her. Au! Der kan I se, hvad der sker. Hvis ikke du er hurtig nok, og du ikke når at flytte dig fra de der... hvad hedder de? De der slime, så lander de ovenpå det. Nu kan I se heroppe, jeg har mistet et hjerte. Og jeg tror, den eneste måde, jeg får et nyt hjerte tilbage på... Jeg ved ikke. Jeg har ikke set noget healing endnu i spillet. Så jeg ved ikke, hvordan man healer sig selv. Men jeg tror, når jeg leveler op... Altså, når jeg får nok XP til at level op til level 6, så tror jeg, at jeg får mine ting tilbage. 102 penge har vi nu. Det kan være, vi skal prøve at se, om vi kan købe et eller andet. Okay, er der noget her bag ved huset? Der var sørme en af dem her. Jeg så dig godt den her gang. De lille fuskesnyder. Der er flere penge der. Lad os prøve at se, hvad vi kan købe. Build. Her, buy land. Så vi købte den her sidste gang. Vi startede med den her. Hvad er den her? Den koster 50. 80. Lad os se, hvad den her på 80. Oh, der er en kiste. Okay. Så kan jeg vise jer. Jeg har ikke prøvet at åbne en kiste nu selv, så... Så det er okay. Lad os se. Kan vi lave mere af de her? Ja. Og... Jeg ved faktisk ikke, hvor meget træ. Jeg har 22 træ. Hvor meget kul har jeg? Jeg har ikke noget kul. Jeg har brugt det hele. Så vi skal have lavet noget... Fundet noget mere kul, eller lavet noget mere af det? Hvad kan vi lave her? Vi skal stadigvæk have fiber. Vi har ikke nok fiber. Noget andet, vi skal lave, det er, at vi skal lave en... build en bridge, så vi kan komme herover. Så vi skal gøre det der. Sådan. Okay, så burde vi kunne komme derover, hvis vi går rundt om her. Og så skal jeg bruge en nøgle til den selvfølgelig. Og jeg kan ikke komme forbi den endnu, så jeg kan faktisk ikke have mine noget herovre. Så en nøgle der skal vi bruge. Hvad var det nu? Nej, det var herovre, vi skal lave en key. Det er den der. Den koster iron og gold. Hov, der er en høne derovre. Jeg så... Oh. Hvad kan en høne gøre? Hallo? Oh, nej, E. Ups. Meat. Jeg kunne trykke E på den, jeg nåede ikke at se, før jeg slog den ihjel. Sorry, lille høne. Okay, vi skulle have jern, så vi laver en nøgle der. Så vi skal over og koge det her jern, og kul skal vi altid bruge. Og der er noget mere af det der fiber, håber jeg. Okay, der er noget guld her. Lad os sætte nogle af de her ting i gang. Lad os lige få den der. Det er noget mere seaweed, tror jeg. Og vi skal også i gang med at lave nogle større rygsække på et tidspunkt. Så lad os prøve at se. Hvis vi nu smelter noget jern her. 3 af dem. Og den her, kan vi gøre noget ved den nu? Thread? Ja. Vi kan lave en thread, som jeg ikke ved, hvad skal vi gøre med herovre. Bone pickaxe.
iron, brick og bone. Så vi skal også i gang med at lave noget brick på et tidspunkt. Okay. En bottle. Glas. Nå, det er det der sand der. Så jeg kan nok smelte det der sand. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg gør det. Lad os lave nogle af dem der. Og så det her noget. Der er sådan en gut hernede. Du skal ikke hoppe på mig og angribe mig. Jeg skal være klar. Der er en høne mere. Lad os prøve at gå op og se, hvad der sker, når jeg trykker E på den. Hov, så fik jeg et æg. Et æg. 16 energy. Lad os spise det. Det kan faktisk være, at vi skal prøve at aflevere nogle af dem her herover. Noget af det her, der var noget foraging her. Jeg skal bare aflevere dem der. Move all. Hvordan gør det? Nå, jeg kan bare holde den nede. Okay. Så nu har vi i hvert fald 19 af dem. Jeg ved ikke, hvad det er godt for, men det er godt at gøre lidt hver gang, tror jeg. Så viser en lille disk dernede, når den loader. Det er meget nyttigt. Der er en flower, og en flower mere, og noget kul. Husk lige at samle det der. Den der er i vejen. Samle alting op. Vi får XP for alt, hvad vi samler op. Jo. Så der er ingen grund til ikke at samle alting op. Der er flere af de der. Okay, så inventory full. Det er ikke så godt. Der, hvis det skal i gang med at lave rygsækker snart. Vi skal over have ham herover. Sådan. Sådan. Og den der. Ja, okay. Vi kan ikke samle lidt af mad op. Så lad os prøve at se. Brick. Skal vi i hvert fald bruge 8. Så lad os sætte dem i gang. Er der noget af det her, jeg kan... Det tror jeg, jeg kan spise den der. Jeg ved ikke. What the... det var... Ups, jeg tror det var den der slime der. Og vi kan ikke samle dem der op, fordi vi skal... Det der sand skal vi lave om. Spis den der fisk, og det der kød. Og det her, det er også... Det er seaweed, det kan vi sikkert også spise og gøre til et eller andet. Okay, kan vi lave mere thread? Vi kan lave 2 mere. Så det er meget hyggeligt. Jeg kan godt lide sådan nogle små sidde hyggespil her, hvor man skal... Der er mere sand. Hvor man bare sidder og hygger, og det er ikke alt for krævende. Den der kan jeg ikke hakke. Der er noget her. Der er noget mad der, vi ikke fik før. Og der er mere sten. Hvad er det der? Sådan en berry iron. Der er guld her. Jeg vil ikke få nogle flere penge. Er det sådan noget, der skal gemme sig her om bag ved det her hus her? Skal huske at gå om bag ved at kigge på det. Okay, så har vi det der. Key. Kan vi lave en dem? Ja, lad os craft en key. Og gold. Vi mangler kul. Okay, så vi kan lave noget kul. Hvor mange kan vi lave? Vi kan lave 3. Det var ikke mange. Small backpack. Den kan vi lave. Gear. Lad os prøve at lave en dem og se, hvad den gør. Og nu har jeg en nøgle. Er den der i gang, eller hvad laver den? Jeg tror, den er i gang stadigvæk. Okay. Lad os prøve at gå ned og se, hvad det her der. Okay, hvad fik vi tykke? Vampire wings. 30% chance to recover health when killing enemies. Okay. Så vil jeg lige illustrere. Så der er en 30% chance for, at jeg får liv tilbage, når jeg nakker en fjende. Okay. Jeg går ud fra, at vi har den herinde et eller andet sted nu. Gear. Tools and weapons. Og det er en artefakt. Okay, vampire wings hernede. Ja, okay. Nice. Skills, det kan vi gøre noget nu. Træ skal vi altid have, fordi vi skal lave det om til kul eventuelt. Og der, vi tager lige de ting, der er hernede, inden vi går op igen. Og ser, om vi har fået en bedre rygsæk. Level 6, nice. Okay. Er den der her rygsæk færdig? Ah, der fik vi den. Small backpack, 4 more inventory slots. Nice. Hvad kan vi ellers lave? Medium backpack. Skal vi have leather og thread? Vi har masser af jelly. Okay. Vi har lavet de der brick, det der mangler vi ikke. Iron kan vi sætte i gang. Bone, det kan vi ikke lave. Coin. Vi kan lave 4 coins.
Og vi fik noget her nu. En fisk. Vi får i hvert fald masser af det her nu. Okay. Har vi noget? Der er jern derovre. Der er flere penge. Vi får 12 penge per styk nu. Det er lidt fedt. Jeg skal lige huske at... Så nu har vi fået 4 ekstra slots herinde i min rygsæk. Det er... Åh, hej. Sniger der alligevel. Sådan. Hop. Jeg angreb hele tiden. Du. Guld og jern og... Brugte jeg mit skill point? Jeg kan ikke huske, om jeg brugte mit skill point. Det tror jeg ikke, jeg gør. Man kan desværre ikke pause spillet på nogen måde. Jeg tror, herinde kan du pause, men det er sådan set også det. Hvad er det her? Banking. Unlocks banks. Det skal vi ikke have endnu. Trade. Markets. Sewing. Leather. Det bliver jo nok nødt til, at vi skal have en større backpack. Steel og glass. Foraging. Cotton. Wheat. Og jeg tror, vi vil have... Jeg tror, vi skal have leather. Det tror jeg, jeg tager. Og så er der kommet nogle nye ting. Fedt. Okay. Vi skal have lidt det der en bedre hakke. Jeg har ikke fået noget liv tilbage endnu, når jeg har slået ind i de der slimesjæl. Så det er kun en gang imellem åbenbart. Fordi jeg har stadig kun 2 hjerter. Men jeg fik heller ikke liv tilbage, da jeg levelede op. Gjorde jeg det? Det lader jeg faktisk ikke mærke til. Der var lige noget gratis XP. Der er ikke så ringe der. Giv mig alle de her rare ting. Der er en høne. Og nu fik jeg et liv tilbage. Et hjerte deroppe. Hvis jeg kigger, nu har jeg alle hjerterne tilbage igen. Vi har stadigvæk ikke noget glas, og vi har ikke noget læder. Hvordan må jeg få læder? Hvordan tror jeg, man får læder? Der er en wiki. Jeg kunne slå alle de her ting op, men nogle gange så er der også... hide og thread. Okay. Jeg ved ikke, om en wallet den er til. Måske så jeg kan bære flere penge. Det ved jeg faktisk ikke helt. Så nu må vi prøve at se. Enten noget jern og nogle blomster. Alle de her træer her, de skal væk. Kort, jeg fangede en ting. Okay. $24. Er det det, der ligger dernede? Er det, den siger? $36. Okay. Så kan vi købe en ø mere. Sådan. 130. Buy land. 60. 50. Lad os prøve den her på 50. Og den her på 60. Okay. Own 5 lands. Expansion. Okay, så nu fik jeg en ting... Sikkert en achievement, vil de nok kalde det her. Øj! Hop med det. Ha! Jeg forudser, at han vil angribe mig, så jeg rullede. Hvad er det der? Der står en troldmand. Kan vi bygge en bro? Farming bridge. Hvem er du? Hallo? You're just the person I was waiting for. The natural resources are being exploited by little jerks with pickaxes. Sorry. I need you to bring me 2 torch bugs so I can keep them safe from harm. Okay, så skal jeg finde 2 torch bugs. Jeg går ud fra, det er derfor, jeg skal lave de der glas. Hvad var det, der gik rundt her? Oj, hvad er du? Og der er læder, tror jeg. Hide! Nice. Okay, så de her dyr, hvad det så end er for noget? Hvad er det der? Jeg ved ikke, hvad der er. Kan jeg gå ind i det her hus? Hallo, her hus? Hvad er der herinde? Okay. Det er sådan en lille hobbitbo-agtigt. Hvad er der herinde i det her skab? Hat. Jeg kan give mig sådan en fedora på. Eller... Okay, jeg er så ikke låst op for så meget det nu, går ud fra. Og jeg kan tage mine wings på. Nice. Okay.
Så jeg kan klæde om derinde. Det var jeg ikke klar, man kunne. Kan jeg gå op ad den her? Nej, det kan jeg ikke. Nå, så jeg kan gå ind i det her træ og klæde om, åbenbart. Okay. Sådan. Skal jeg være med at angribe den der lille mand? Jeg ved ikke, om han bliver sur, hvis jeg kommer til at angribe ham. Okay, der var ikke mere der. Vi kan tage det der mad. Altid godt at få en masse mad. Okay. Blomst. Hvordan går det hernede? Gold. Vi har thread. Så. Kan vi lave mere thread? Det kan vi ikke. Vi mangler mere fiber. Og hide og thread. Okay, så vi skal have nogle flere af de der ting. Fiber og thread. Au. Bølle. Næste er liv. Oh, nu blev jeg level 7. Og nu fik jeg liv tilbage. Okay, okay. Så det var egentlig meget godt at se, at vi får liv tilbage, når der man leveler op. Lad os prøve at se, hvad vi kan få nu. En ny skill. Brilliance. Gain more XP. Optics. Unlocks lighthouses. Double light radius in the dark. Det er ikke det. Ikke banking. Vi skulle have steel glass. Det skal vi lave. Så vi er nødt til at tage industry. Sådan. Okay. Så er der flere penge til os. Nice. Og kan vi ikke kigge, hvad der den er på den anden ø herovre? Lad os prøve at gå og se, hvad der er på den. Med mine fedora og mine vinger her. Fedora er en god hat. Jeg elsker fedora. Jeg elsker bare at have det. Sådan. Der er nogen, der har sagt, at de synes, spillet har ligner lidt nogle andre spil. Stardew Valley eller så. Og det er selvfølgelig rigtigt nok. Det skriver han også, ham der har lavet spillet, at han har taget inspiration fra mange af de der små indie-spil, han godt selv kan lide at spille. Og der var en mønt inde i... Der var en mønt. En topaz. Nå, det var ikke en mønt, det var en topaz. Don't do it. Kom så. Haha. Okay, hvad kan jeg gøre med den her? Jeg kan trykke på E på den. Så jeg ved ikke, hvad jeg kan gøre med den der regnbue. Og hvis I ved det, eller I har slået det op i wikien og sådan noget, så skal I ikke fortælle mig det. Hvis jeg sidder helt fast, så skal jeg nok prøve at slå det op. Åh, det er rigtigt, ja. Det så jeg godt, men kun hun fandt den her ø på et tidspunkt. Og der er sådan nogle svampe i forskellige farver. Og man skal sikkert ødelægge dem i den rigtige rækkefølge eller sådan noget. I should eat. Han er sulten. Okay. Havde vi ikke en fisk? Sådan. Det er dem her. De forsvinder, og når du så ødelægger den sidste, så popper de alle sammen frem igen. Og hun ved ikke helt, hvorfor eller hvad vi skal bruge dem til. Men det er meget sket, at der er nogle penge der. Har vi nok til noget mere thread? Det har vi ikke. Vi skal have noget fiber. Hvor får vi fat i noget fiber henne? Er der spawnet noget fiber? Der er spawnet noget jern og noget guld heroppe. Vi skal også i gang med noget glas. Det er rigtigt. Og jeg har noget sand, fordi jeg skulle lave de der krukker til ham der manden. Han bad mig om at lave. Jeg skulle fange nogle af de der spawner om natten, går ud fra der. De der glas ting der. Okay, lad os se, om vi kan lave noget glas. Hvordan var det nu, vi gjorde det? Var det herinde? Glas. Jeg skal have en sand mere. Hvordan må jeg få sand? Og jeg skal lave med, at jeg skal lave en skål. Ah, der var en der. Okay, tak. Det kan jeg også godt leve med. Det var ikke den der. Det er den der. Glas. Vi kan kun lave en. Brick, iron, ingot. Vi skal smelte alt det her iron her. Okay, så når det der glas er færdigt, så skal vi sætte alt det her iron i gang. Vi kan også måske faktisk lave en mere af de her... en mere af de her furnaces. Fordi hvorfor ikke? Hvor kan vi stille den henne? Stille den der, så vi kan komme rundt om den. Okay, så vi tager den her, så kan vi sige iron ingot. Og vi mangler kul. Okay, så lad os lave noget kul. Laver vi 17 kul, så skal vi have mere træ. Først så skal vi lige se ham herover, inden han angriber mig. Så vil jeg lige tage mig af ham. Pop. Der er så mange træer over det hele. Nu går vi bare lige rundt og ser, om der er et eller andet, jeg skal samle op. Ja, der var en, der var. Hej. Jeg så dig godt. Slimebølle hopper rundt og forsøger at spise mig. Spiller på den.
Der er noget guld deroppe. Åh, oh, der er noget fiber, de der. Ovenover her. Dem her. Og nogle flere æg, som jeg skal bruge til, jeg har ingen anelse. Der er kul her, det er godt. Vi mangler kul hele tiden. Det smelter alt det her jern, vi skal bruge snart. Det er godt, det lige sprunger. I should eat. Nu igen, jeg synes, du skal... Amethyst value. Det må jeg kunne sælge. Det der, det kan jeg spise. Kan jeg spise det her? Jelly? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan spise æg. Og den her. Sådan. Har du det ikke mere til mig? Det har du ikke, ven. Okay. Åh, der er egentlig... Hvad er det her? Hvad er du? Er du farlig? Hej. Åh, oh, okay. Jeg fik en masse af hide. Den sagde mu, så må ikke, det var en eller anden form for ko. Okay, åh, oh, det... Sådan. Så kan vi få noget mere sand. Det gjorde vi ikke. Vi fik mere seaweed. Okay. Så kan vi tage iron. Vi havde 10 af dem. Kan vi lave mere thread? Det kan vi godt. Vi kan lave 3 af dem, faktisk. Vi flytter den her, så vi kan komme forbi. Og hvad så den her? Kan vi lave brick? Nej, det skulle vi ikke. Gold. Lad os smelte guld. Og hvad var det, vi skulle lave her? En bottle. Jeg skal bruge en glas mere. Jeg har kun én. Okay. Der er en slime mere deroppe. Se, om den vil over. Okay. Du. Så prøv at lægge mærke til, hvor langt de kan hoppe, hvis jeg stiller mig heroppe. Så er det. De kan hoppe virkelig langt og angribe dig for langt. Se, han hoppede helt over fra den anden side af den der. Oh, level 8. Nice. Jeg ved, hvad vi nu kan få. Vi har i hvert fald masser af jelly fra alle de her slimes, vi går og squisher. Der er noget mere guld her. Det er jo bare penge. Lige tage det derovre. Sådan. Så vi laver alle pengene om. Eller alle sammen om til. 5 af dem der. Vi kan tage den der. Hvad er der her om bagved? Der er en slime. Og der er en slime her. Det gælder mig at jage dem. Fordi lige snart du vender ryggen til, så hopper de i nakken på dig. Hvordan må vi få skeletter? Jeg skal lige nakke ham her. Sådan. Okay, lad os flytte lige her jern her. Nu har vi 116 penge. Prøv lige at vente. Jeg vil godt lige have ham der. Hvordan får jeg ham? Sådan. Okay. Du har et æg til mig. Tak skal du have. Jeg ved... Oh. Den sagde blødder, da jeg trykkede. Men jeg ved ikke, om det var, fordi jeg trykkede, eller om det bare var noget, der skete. Lad os prøve at gå ind og se, hvad vi får, når vi leveler op her. Industry sewing. Unlocks leather. Den har vi fået. Hvad er det her? Carpentry. Torches. Structures. Furnaces. Forges bliver hurtigere. Boots, gloves, armor, okay, trade markets, banking, lighthouse, double light radius. Det kunne måske være meget rart. Så vi skal se, hvad vi laver. Jeg ved ikke, om der er nogen rigtig måde at tage de her ting på. Nu tager vi dem bare sådan lidt i den rækkefølge, vi sendte. Vi kan i hvert fald se mere nu. Jeg ved ikke, hvad... Jeg kan ikke trykke aktivt på ham, så jeg kan kun smadrificere ham, til han falder død om af det. Stakkels lille ko. Hvad kan vi her nu? Leather. Aha. Og hvorfor kan vi kun... Vi kan kun lave 2 leather. Det var ikke meget. Steel, iron, gold og coal. Her er noget gold, jeg kan lave. Ja, vi har 2. Nu fik vi leather. Og vi har fanget noget hernede. Der kommer mig. Joink. Sådan. Og der er mere guld her. Og der er en høne herovre. Jeg kan snart ikke komme rundt i mit landskab her, fordi jeg ikke fælder
træerne. Kan du give mig et æg? Sådan, tak. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge æggene til. Måske det der marked, altså vi kan sælge over noget inventory af fået, så må jeg spise eller andet. Jeg har fået en poop. Fantastisk. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge poop til. Men nu har vi det i hvert fald i vores liv. Det er jo altid en god ting. Okay. Så lige forbi her. Så bærer jeg samlet vores ting op. Sådan. Det må jeg lige have ting. Nam. Og guld til penge. Og til steel. Kan vi vide, hvad vi skal bruge steel til? Vi kan ikke lave det der. Vi kan ikke lave det. Vi mangler thread. Og thread. 8 thread til den der. Okay. Vi skal lave en masse thread, og der skal vi bruge fiber. Var der ingen måde, vi kan få fiber til at spawn oftere på? Det synes jeg, jeg så. Bone og iron ingots. Okay. Iron ingots. Sådan. Og der er mere af de her ting heroppe. TXP. Okay. Du der. Lad være med at angribe mig. Er der noget hernede? Der er noget slime. Sådan. Jeg skal lige op og kigge, om der er sket noget her. Her er en ko. Der er mere af det her. Sorry. Nej, vi har ikke fået mere. Er der noget fiber? Der er noget fiber herovre. Det der. Det er det, vi skal bruge. Poop. Jeg ved ikke, vi kan sælge det her glas. Det skulle vi bruge. 2 mønter. 2 pas. Det kan være, jeg kan sælge dem til den der. Sådan. Er der mere af de her fiber nogle steder? Det ser ikke sådan ud. Der er ham her mand, der vil gerne have, at vi skal lave noget til ham. Det kan vi ikke lave. Craft den der. Kan vi lave mere thread nu? Ja, sådan. Nå, men jeg tror også, det er måske også ved at være på tide, at vi stopper det her afsnit. Jeg ved ikke lige, hvor langt det er blevet, men jeg spiller bare sådan lidt, indtil jeg synes, at nu er der gået 20-25 minutter, hvor langt det nu bliver det her. Kort. Nej, fanget en fisk. Thread. Craft noget mere af det. En fisk. Spis den, så kan vi samle det her op. Okay, nu har vi en masse thread i hvert fald. Kan vi så lave læder. Og hvad var det så mere, vi skulle bagefter? Iron ingot har vi nok af nu. Brick har vi nok af. Vi mangler de der bones. Medium backpack. En mere læder. Og noget mere thread. Hvad mangler jeg? Jeg mangler thread. Jeg mangler altid thread. Okay, det må være tråden i det her crafting-afsnit. Ja, så jeg vil stoppe her for nu. Så tager vi escape, og så tager vi den her, og så ser vi exit. Og så må vi se, hvad I synes om det her. Om I vil se mere, så kan I lige se til. Så tak fordi du så med. Pas på dig selv. Vi ses næste gang. Hej hej.